Hej. Vi laver en byttehandel. Jeg får min vare, jeg får 3 pakker smøger, så får du en økse. Har I fundet ham? Ikke andre. Hey. Han skulle på noget teambuilding med sit arbejde. Martin? Musa? Er det her din første store vandretur? Nå, ja. Første vandretur. Har du boet her i lang tid, eller? Jeg har boet her i... Et års tid, eller sådan noget? Nej, jeg har boet her i... I 10 dage. Nå, okay. Ja. Er han voldelig? Nej. Der er ikke noget mystisk ved Martin. Jeg har sgu prøvet alt muligt. Jeg har prøvet løbeklub på en halv Ironman. Men jeg har ikke kunne mærke noget. Her kan jeg mærke noget. Wow. Den kraften, som du har i øjnene, det er helt unikt. Hvad laver han? Slip ham! Sænk mig over. Hold kæft! Hvad er det for noget tøj her? Enten så er det om lidt sindssyk. Eller så er det også en del av en ring av internasjonale narkosmuglere. Kom med gummistøvlen, inn og let etter det. Jeg sidder lige i møde lige nu.